Hej, jeg hedder Michael. Jeg arbejder som servicetekniker hos Planlint. Har du en Planica unit som den her, så har du formentlig også en Luzzani trefunktionssprøjte til at sidde på din unit. Ved problemer, så kan du med fordel selv starte med at udskifte hylstret. Hylstret det har vi som en komplet del, man kan bestille enten på vores webshop eller via serviceudstyr. Selve hylstret indeholder nogle pakninger og o-ringe, der kan være svære at skifte, hvis ikke man har prøvet det før. Derfor kan du med fordel gemme den defekte og give den til din servicetekniker, næste gang han kommer forbi, så vil han nemt og hurtigt kunne skifte de her o-ringe og pakninger, der måtte være defekte. Så sørg for altid at have den her reservedel til at ligge i skuffen. Den vil nemt kunne afhjælpe små problemer på klinikken.